naboskabsdagen 2013 var det Camilla fra Surf Valby og jeg, der syntes, at naboerne skulle blive bedre til at hilse på hinanden. Så vi satte noget lignende op, men slet ikke i den her grad. Og det har affødt, at en masse beboere synes, det var en god idé, og gerne vil være med til at arrangere dagen i dag. Jamen, det lykkedes over al forventning. Nu er det blevet til en fest, i stedet for at blive til et mødested. Vi har fået støtte for 3B's aktivitetspulje, og vi har fået for Valby Lokalråd, og vores egen bestyrelse har også lagt nogle penge i det. Det viser, at folk godt gider deres område. De er ikke ligeglade. De gider at lægge nogle kræfter og noget tid for at have et fællesskab med resten af beboerne.